elektroniske spørgeskemaer. Men nu er det min tur til at evaluere jer. Hvis man er skam, det er der mange af jer, der ikke er, så kan man måske gennemskue, hvorfor min båltale, evalueringstale, den første er lagt efter revyen. Jeg får det sidste ord. Det er derfor, det er nu. Det skal afgøres, om elevholdet 9-10 er ved at huske på. Først så skal vi dog lige have lidt fakta og lidt anekdoter på bordet. Jeg var så heldig at være til stede her faktisk hele det første døgn. Og torsdag morgen, den 6. august, mindeværdig dato, der kom det første brud på traditionerne. Klokken var 7:28, og alle sad på deres pladser. Men der var ikke fuldstændig stille i spisesalen. Allerede der, så kunne jeg godt mærke, at jeg fik sådan lidt trækninger med det ene øje. Hos alle foregående elevhold har det været en tradition, at den første morgen, der var der ro. Det blev der ikke. Vi var ikke så generede og sky, som man skulle være. Der var basis for nervøsitet hos os. Det rettede sig dog lidt, og vi havde et pænt efterår. Jeg gik jo endda så vidt, at jeg faktisk roste jer i forbindelse med en af de sidste fortælletimer inden jul. Det skulle jeg ikke have gjort. Morgensamlingerne, som vi jo også er med der, som jeg lige fik lov til at kommentere i revyen. Det blev jo ikke helt det, som jeg har set hos tidligere elevhold. Ja, det er rigtig nok, 2 var ramt ved siden af på gangen. Men i modsætning til ham, der skulle efterligne mig der, så har det jo faktisk aldrig slået mig ud. Og det er jo blevet bedre med Tobe, det må jeg indrømme. Men ikke med jeres diskussionsvilje. Den har man så til gengæld kunnet møde på gangene, hvor jeg har lyttet mange spændende diskussioner. Blandt andet med Esben, som kvæg sit nye medlemskab af KU har pålagt sig selv en disciplin, hvor han nu går ind for ro og orden. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til, at han ikke længere springer køen over for at få et ekstra stykke kage, eller laver andre af den slags småting. Nej, jeg har heller ikke lagt mærke til det. Men han har faktisk sagt, at han begynder først med idealer, at nu har han meldt sig ind, og det er første skridt, og idealerne kommer efter sommerferien. Han gør det dog ikke så åbenlyst, som når René han gør det. Men det er måske fordi, han gør det så mange gange, at man ikke kan undgå at opdage den ene gang. I skal vide, og jeg tror faktisk også, selvom I ikke har været så længe som jeg har, men har været her mange år, så hører man ofte om, at min hund har gjort det og det. Der er faktisk mange, der har hunde her, og de snakker meget om dem. Og det er jo sikkert en meget naturlig måde at omtale sit kæledyr på, hvis man går op i sit kæledyr. Men i år, der har denne måde at omtale sit kæledyr på fået en helt ny dimension. I år, der har man kunnet høre sådan nogle samtaler som, min spanier gør sådan og sådan. Nå, det gør min ikke. Hun gør mere sådan og sådan. Man kan også arbejde med sin franskmand. Thea Jordalen havde for eksempel lidt problemer med at få sin franskmand til at opføre sig ordentligt. Det var mærkeligt, sagde Thea. Men til sidst, så lykkedes det. På vejen hjem, så kunne hun sådan med meget fra Frankrig gå med stor stolthed fortælle, at træningen havde lykkedes, og hendes franskmand havde udviklet sig. Så havde godt sammen. Og med Theas tolerance og tålmodighed, så er vi jo ikke i tvivl om, at det kun var franskmanden, det var galt med. Det er heller ikke helt om den her måde at tale om vores sydeuropæiske naboer lever op til forståelsen af andre europæiske kulturer. Jeg vil også lige sige, at for mig der tog det fuldstændig overhånd, da det sidste hold spanier tog hjem, og vi gik derud fra, Iris sagde, det er ærgerligt, at jeg ikke skal køre hjem sammen med min spanier. Et ord. Det er jo altid noget, hver år er der altid sådan nogle ord, der gør indtryk. Og jeg havde egentlig allerede et forhold til det, men sådan specielt under turen til Frankrig, så blev det virkelig til et ambivalent forhold. Seriøst! Det er jo sådan et meget godt ord at bruge, og det er jo positivt. Og Michelle, hun stillede utrolig mange spørgsmål under turen, og jeg svarede hende jo hver gang meget omhyggeligt, og uanset hvad jeg svarede, så sagde hun, seriøst! Ja, sagde jeg, jeg er altid seriøs! Yes. Man sidder inde på kontoret
og man så sidder lidt over bagved det, så kan man få mange mærkelige henvendelser. Nogle gange så er det mest til Kirsten, og det har jeg jo stor morskab af. Men den her gang, der var det faktisk direkte til mig. Og det var en mærkelig en. Sheila og Thea Lytzen, de kom ind. Thea, hun har altså senere hen med mig og påstået, at hun bare var hende, der var med. Det oplever man nogle gange, at der er en, der er med. Det tror jeg ikke på. Det var dagen efter, vi har haft besøg af Checkpoint One. De vil gerne vide, om jeg kendte de der soldater, der havde været der. Det gør jeg ikke sådan. Om jeg havde deres telefonnummer. Jeg taler kun med ham, chefen. Hvorfor? Jamen, det var fordi, han havde fundet en mobiltelefon, og havde kørt dem til Ribe og tilbage igen og sådan noget. Så de bare ringe og sige tak. En tankevækkende oplevelse blev det også til. Lørdag formiddag her, for ikke så længe siden, jeg kom fra den anden side af, på vej hernede af, og der holdt jeg. Fordi bommerne var nede, og toget holdt inde på stationen. En uskyldig rejsbyelev stod af toget. Og det var flot vejr, og sådan noget, det er hyggeligt, og sådan noget, mine børn var med, og det hele, og sådan noget. Og så stod ham, eleven, foran bommerne, og kiggede på det der tog, som holdt helt stille. Og så skete der lige den der hurtige reaktion. Så løb han over skinnerne, mens toget holdt der. Jeg hamrede i hornet med det samme. Og det togføreren, han fulgte op og blæste hornet helt hurtigt. Så da de der bommer, de gik op, så rullede jeg jo selvfølgelig straks mit vindue ned og kørte op på siden af ham, og han gik sådan op. Hurtigt fik altså ligesom baby, eller sådan prøvede på at sige, ja, jeg er nu. Da jeg så fjernede øjnene og så det af mig, så ved jeg faktisk ikke, om han bliver mere lettet og mere skræmt. Det går også, Karl. Jeg bliver lige nødt til at nu starter jeg jo lidt, så bliver jeg lige nødt til at lige at fyre på undskyldninger her også. Undskyld, hvis jeg roste jer til jul. Undskyld, at jeg roste jer for ikke at bruge de forkerte døre i spisesalen. Nu bliver de nemlig rigtig brugt. Undskyld, at jeg så ikke lige... Hvis jeg nu ikke har rost... undskyld, hvis jeg har rost jer for meget i hele skoleåret. Så har jeg sagt undskyld, hvis jeg har gjort det. Og så var jeg faktisk lige ved at glemme det, men jeg skulle faktisk også lige rose Mathias. For det er imponerende, at man kan have været på Rejsby i 39 uger, uden at vide, at man ikke må være på hinandens værelser i lektietimen. Må man ikke det? Nu er vi lige ved at være ved konklusionen. Så skal vi jo kigge på det her. Plusser og minuser. Så man så lige kan se. Hvor ender vi henne? Så. Elevhold 0809. Det var en joke, jeg har skrevet det. Det tror jeg med over, jeg har kun med over. Så. Vi havde jo faktisk et godt efterår. Og et OK forår. Selvom I selvfølgelig endte 10% under mine forventninger. Men alligevel, I har faktisk ikke alene været det største hold nogensinde. Nej, de har jo også været et fantastisk elevhold.